Velkommen til denne udflugt, der i dag går til landsbyen Fataga, der ligger langt oppe i bjergene på Sydgran Canaria. På grund af en vis turbulens bedes de venligt spænde sikkerhedsbælterne for deres egen komfort. På turen har vi fornøjelsen af at servere Holles nyindkøbte rundstykker med tandsmør, wienerbrød og en sædvanlig velbrygget kaffe, som man sagtens også kunne servere for uindbudte gæster. Nå, det var vist et forkert bånd, jeg fik på. Vi prøver lige at se, om vi kan få teknikken til at klare det. Et øjeblik. Nå, så skulle jeg vist være tilbage til virkeligheden igen. Rigtigt er det, at Fataga er en rigtig turistmagnet. Den ligger en 30-40 kilometer nord for det store turistområde på Sydgran Canaria. Vejen derop forløber i en såkaldt barranco. Det er en kløft. Den er ikke særlig smal her. Vi ser mange andre steder, nogle der er meget smallere. Men det er altså et sted, hvor vandet har kunnet løbe væk. Det er ikke fordi man ser meget vand hernede, men det kommer dog ind imellem, og så kan det være ganske voldsomt. Det der er spændende, synes jeg, er at vurdere eller kigge på de lavaformationer. Hele øen er jo, som de andre kanariske øer, vulkansk. Og det er nok efter Torgejs mening noget nyt nymodens kram. Jeg mindes og har hørt, at det var kun en 50 millioner år gammel. Så det er jo ikke noget i Torgejs regnestok, vel? Men jeg kan godt lide spillet i lavaen, når man kommer tæt på, når man ser det frem i dagen, som det hedder på geologivis, så er der alverdens farver. Der er lysebrune, der er grønne, der er alle mulige mærkelige farver. Det er ikke nogen særlig holdbar konstruktion, om man så må sige. Vi ser jo også tit, at de steder, hvor man har hugget sig ind i klippen, der må man altså forstærke det med et net, for at hele skidtet ikke braser ud over vejen til gene for trafikanterne. Og til gengæld så er vejmyndighederne meget flittige til at komme og feje op. Og det er altså stort set en daglig foretagelse. Men det er jo udmærket. Nu er Tossegruppen jo ikke nogen turistinteressegruppe i sig selv. Så jeg vil så også gerne komme til eksperimentet her. Hvad er det, jeg har villet med den her? Jeg har prøvet, da jeg nu ikke har et actionkamera som visse andre, og visse andre drømmer om igen, så har jeg brugt min smartphone. Og den her sat op i en sugekopholder, som sidder på vinduet af bilen. Den fik jeg billigt i Aldi eller Lidl eller hvor den nu var. Så den sidder sådan nogenlunde fast. Okay, det ryster. Men jeg har jo brugt fiffet fra klubben om, at man skal sørge for at få en del af bilen med, så ligesom at ens sanser bedre accepterer, at det ryster. Men hvis det bliver for meget, så kan man jo altid give generne skylden til vejingeniørerne. Det er de vant til. En anden klubregel lyder på: undgå zoom, undgå panorering. Der er masser af panorering her, men det er altså ikke min skyld.
Med hensyn til færdselsreglerne, så er de principielt nogenlunde ligesom derhjemme. Man skal dog passe lidt på. Det er den stærkes ret her. Og turisterne, mange af dem, de kører desværre midt på vejen. Så må vi andre jo helt ud i rabatten. Så skal man passe på de ustyrligt mange cyklister. Cykelmotionister. Dem er der mange af. Og mange af dem kører faktisk næsten som om de kører i Tour de France, har man indtryk af. Og så pas lige på. Hunde har forkørselsret. Fataga er faktisk en meget spændende lille by. Meget autentisk, charmerende, oprindelig. Jeg var rundt i den. Det kommer der måske en film ud af på et senere tidspunkt. Så efter jeg nu har besværet gruppen med at se denne road movie, som man kalder den, så er tiden vel til at begynde at diskutere, er det noget, vi kan bruge til noget? Kan vi bruge smartphones til sådan noget her? Skal der rigtig action kameraer til? Hvordan undgår man rystelser? Er det for meget, eller er det til at leve med? Hvordan er skarpheden med smartphones set i forhold til vores videokameraer? Skal man til at investere i sikkert noget dyrere udstyr for at få sit kamera stillet op i vinduet? I forvejen er det jo en anelse betænkeligt, fordi det kan jo ikke helt undgås, at det går en smule ud over synsfeltet, og så nærmer vi os noget med færdselsloven. Men alt i alt, så håber jeg, at I har fået et eller andet ud af at se den her video, og måske kan vi blive klogere på, hvordan man bruger sådan noget, eller hvordan man ikke skal bruge det i fremtiden. Jeg har endnu rigtig mange kilometer, før jeg er hjemme ved hotellet igen. Jeg skal gennem mange bjerge endnu. Men for jeres vedkommende, så skal I slippe her, så I kan komme hjem til frokosten. Tak for denne gang.